Hvis der var nogen af jer, der var til sidste jam, der var på Arne Væge, så har I desværre hørt den her før. Jeg vil tillade mig at genbruge den, fordi den her dag, efter at have læst forsiden, der er selvfølgelig en spidsede for Ekstrabladet, tror jeg, der fandt ud af, at den her tekst lige pludselig havde fået en helt anden relevans. Jeg havde lagt musik til fra, men den har jeg også fundet. Nu får I her summen à la carte. Ja, som alle dine tider brugte jeg, vil det give mere mening. Nu hvor alle sejler sat jer, det er endnu mere. Inden vilje blev besat af dagen. Vi stod om ørene på hverdagen. Spørgs her til en fælles vej. Før du er en helt løse. Ikke lige smidt af rast. Det hælder lidt om en sang. Langt mindre stil langt til det. Mindre vinkel at dreje.
Hvem er det der trods skandalen, Talgård og Øster helt i Norge i sommer? Hvad er det, der sikker var blevet siddet, hvis det bare havde Thank you.